Hej børn, og velkommen til Jesper Husmysteriet. I sidste afsnit troede Dr. Træls, at det var Annette fra Lejeland, der havde stjålet hans allerkæreste eje fra pengeskabet, fordi han havde fundet en vandpyt, som måske kom fra hendes vandpistol. Men da Romkugle og jeg fandt Annette, var hun ked af det, fordi der var slet ikke noget, der virkede ved papegøjebådene, heller ikke vandhanen. Heldigvis så kunne Romkugle hjælpe hende med at få det hele til at virke igen. Men når hun ikke havde noget vand, kunne det altså ikke have været Annette, der havde stjålet Dr. Træls' allerkæreste eje. Som Dr. Træls i øvrigt ikke vil sige, hvad er. Det er næsten endnu mere mystisk, end hvem der har stjålet det. Nu begynder tredje afsnit af det mystiske og lidt uhyggelige Jesper Hus-mysteriet. Kan det passe? Jeg er ved at slå mit eget rekord i Snake. Nej, hvem skulle have troet det? Hvad var det for en larm? Nå, nej. Men det er jo ikke, der ikke er nogen til at se, at jeg vinder i Snake. Jeg vinder over mig selv. Nej! Sig mig, hvad er det for en lyd? Nå, lige meget. Nå, skal vi se. Nå, nej, nu er det tæt på. Nu er det godt nok tæt på. Jeg slår mig selv, og jeg slår endda også jungledyret. Hvad var det for en larm, det der? Kan man nu engang få ro til sine forretninger? Jeg har den! Okay. Selvmål! Ej, øv. Hvad i alverden laver I? Vi spiller piratbordfodbold. Ja, det er de blå mod de røde. I skal da ikke spille piratbordfodbold nu. I skal jo være ude og løse mysteriet om, hvem der har stjålet mit allerkæreste eje. Dr. Træls, det kan altså ikke have været Nettes vandpistol, der har lavet den vandpyt. Nej, for hendes vandpistol, den har været tom hele dagen. Ja. Og ikke nok med det, så var hendes papegøjebåd også gået i stykker. Ja. Heldigvis så kunne Romkugle hjælpe hende med at få dem repareret. Og så prøvede han også en tur, der gik mega hurtigt, selvom han ikke turde til at starte med. Jamen det er også fint, det er fint. Men selvfølgelig er det ikke Annette, der er tyven. Det siger der sig selv. Ja. Nej, men jeg har fundet en ny person, det kunne være. Fordi jeg har nemlig fundet et helt nyt spor. Det ligger nede på mit kontor. Ja. Kommer ikke lige ned og sikker? Vi bliver nødt til at spille færdigt, Dr. Træls, ellers kan vi ikke huske, hvordan det stod med pointene. Nej. Hvis vi bare lader dem stå, som de gør nu, så kan vi komme tilbage senere. Nå, så god idé. Okay. Ja. Afsted med jer, ja. Yes! Og en frikadelle! Hvor? Hvordan er du havnet her? Prøv en gang at se, hvad jeg har fanget med overvågningskameraet ude foran trælstårnet. Det er Dellekaj! Lige præcis! Jeg er sikker på, at Dellekaj har da snedet sig ind på mit kontor, åbnet mit pengeskab og stjålet mit allerkæreste ej. Hvad er det nu, dit allerkæreste ej er? Det er lige meget, Hugo. Det vigtigste er, at det er Dellekaj, der har stjålet det. Og på vej ud, så har han tabt en af sine små fedtede frikadeller ud af lommen og ned på mit dyre guldtæppe. Hugo og Romkugle, I er simpelthen nødt til at hjælpe mig med at finde bevis for, at det er Dellekaj, der er forbryderen, så jeg kan få mit allerkæreste eje igen. Men hvordan gør vi det? Jamen, I skal naturligvis spørge Dellekaj, om ikke I må få en af hans frikadeller. Og hvis han siger nej, så ved vi, at det er ham, der er tyven. Ja. Nu ringer min telefon. Så kan I så fise ud og løse mysteriet for mig, så jeg kan få mit allerkæreste eje tilbage. Det er Dr. Træls. Ja, hej mor. Nej, mor, nej. Ja, nå, den er god med dig, mor. Nej, det har jeg ikke. Der sidder Dellekaj jo. Lad os spørge, om vi ikke kan få en af hans frikadeller. God idé, kom. Ja. Ja. Halløj, Dellekaj. Hej med jer. Hej, Dellekaj. Hej, Hugo. Må vi godt få en frikadelle? Desværre ikke, venner. Ha! Dr. Træls havde ret! Jeg vil sådan ønske, jeg kunne sige ja. Men jeg har faktisk slet ikke lavet frikadeller i flere uger nu. Nå? Nej, fordi jeg mangler min allervigtigste ingrediens. Altså den røde sodavand. Og den ingrediens, den er jo tophemmelig. Så jeg tog hele mit sodavandslager og gravede det ned. Ja, hvad så problemet? Jamen problemet det er jo, at jeg gravede ned i den gamle aktivitetshal. Jamen det er jo lige her, hvor det nye abeland er. Ja, præcis. Så jeg kan slet ikke finde rundt herinde længere.
Du burde nok have tegnet et kort, Dellekaj. Ja, nå, jamen det gjorde jeg også, Hugo. Men prøv at se, jeg tegnede det jo dengang, det var aktivitetshal, hvor der var bordtennis, og der var massagestol, badminton og videospil og en stor gul rusjebane. Så det er jo helt umuligt at finde rundt nu. Jeg finder aldrig det sodavand igen. Vent lige et øjeblik. Jeg tror måske, at der står noget i piraviden. Yeah! Ja. Og der står, find et sted på kortet, hvor det nye abeland er magen til den gamle aktivitetshal. Jamen Ramkugle, det er jo helt umuligt så. Der er jo slet ikke noget her i det nye abeland, der ligner det gamle aktivitetshal. Fordi nu er der både streetfodbold og abescene og trafikskole og mit skib og en stor gul rutsjebane. Vent lige lidt. Den gule rutsjebane. Den var der også dengang, der var aktivitetshal. Så ved jeg, hvor vi skal starte, venner. Vi skal starte ved den gule rutsjebane. Yeah! Yeah! Kom så, Hugo. Afsted. Kom, Dellekaj. Jeg kommer nu. Dellekaj, kom. Jeg kommer. Jamen, så er vi jo ved enden af slangerutsjebanen. Ja. Så skal vi bare få noget, hvem der tager turen ned. Det skal du, Ramkugle. Det skal du. Jamen, jeg er så ikke særlig glad for de der mørke rum. Ja, men Ramkugle, hvis du ikke gør det, så kommer jeg jo aldrig til at lave frikadeller igen. Nej. Okay, så skal jeg nok gøre det. Så skubber jeg dig, så bliver det hurtigt lyst. Okay. Ja, så skubber Hugo. Værsgo, Dellekaj. Ja. Tak. Ja. Kom. Okay. Så får du mit hårdeste skub. Nej, hvordan er I kommet hernede? Ja, vi gik bare udenom, Ramkugle. Ja, det stod der ikke noget om i piratviden. Nå, I to. Ifølge kortet, så skulle de røde sodavand ligge den vej. Så synes jeg, vi skal komme den vej. Ja, det synes jeg også. Det. Ja. Er det herovre, tror I? Jeg tror det. Okay. 1, 2, 3. Ja! Ja! Hurra, wow. Mit lager af røde sodavand! Wow. Wow. Mit lager af røde sodavand! Wow. Ej, dem har jeg let efter. Både hen ved smidt fodbold, og hen ved abescenen. Og ved trælstårnet! Ja, hvordan vidste du det, Hugo? Altså, så er det derfor, Dellekaj havde været med på Dr. Træls' overvågningsbilleder. Så er det slet ikke Dellekaj, som at der havde stjålet noget fra pengeskabet. Nej. Prøv lige at være lidt. Jeg tror, jeg har fået en besked på min... Konkylie! Lad os høre, hvem det er. Ja. Hallo, det er Dr. Træls. Hugo og Romkugle, I må skynde jer tilbage til Trælstårnet. Jeg har fundet et nyt spor. Det er alligevel ikke Dellekaj, der har stjålet fra mit pengeskab. Det er en helt anden. Mystisk. Nå, så må vi jo skynde os komme tilbage til Dr. Træls. Ja. Men Hugo, ja? Hvad siger du til en ekstra tur i rutsjebanen? Romkugle, jeg troede, du var bange for mørke rum. Det var jeg også, men ikke længere, for den er mega sjov! Hvad er det for et nyt spor, Dr. Træls har fundet? Hvem har stjålet Dr. Træls' allerkæreste eje? Og hvad er Dr. Træls' allerkæreste eje egentlig? Det er mega mystisk! Følg med på vores YouTube-kanal og vores Jesper Hus filmapp og se, hvordan du kan være med til at gætte, hvad Dr. Træls' allerkæreste eje er. Og så kan du også vinde en ferie til Jesperhus i efterårsferien. Husk at se det næste afsnit af Jesperhus Mysteriet.